kom på, så sveden drypper fra kroppen. De siger, det er sundt, i dag er formen, vi vil gøre godt. Skål, skål! Det synes jeg er fandme sagt her. Det er lige lidt bag på mig, det der med, at jeg var lidt tør. Nej, det tror jeg faktisk ikke på mig. Jeg får lige pludselig frisk og helt. Det er helt sikkert. Jeg har ikke prøvet det, men godt at vide. Nej, jeg har ikke prøvet det. Jeg er det. 1, 2, 3. Vi har jo flere talenter på linjen med bænder, som Franti ryger så os selv. Og stedet, hvor vi står rykker, og ingen har lykker, er snakken, der går som en el. I front er Dorte og Ibsen, hvor sammen de står, så har selv træner bliver et stort problem. De overhører har ganske, når snakken den går, et købekursus er med vejen frem. Hold har ikke kun vaske, der er et par raske, som styrter rundt på plænen grøn. Ja, vi har søstrene Laudrup, trods alder et rent skub. Vi nyder deres lykkestund. Og sidst til kommen er Randi, et nydeligt navn på holdet, passer hun som fod i sok. Hun nyder spillet, det ser vi, og så gør hun gavn, må hun i tredje halvleg er et gjort. Ej, så skal vi skåle! Skål! Skål, Randi! Au, det kan gå her. Skal jeg se mig i går? Nej, vi ser det her. Det er nu, vi vurderer. Godt, 1, 2, 3. Og som rosinen i enden, hvem kommer mod spændende, hvor træner flink og lyserød. Han tager fra på og smiger, fordi han også smiger, og derfor synes vi, han er sød. Et score tip til der træner, du heller må få, at med en tus kan man give den gas. Dog er en ørn eller puma en del mere råd, end en tattoo-mærket af et glas. Skål.